Holland er et lille land med en relativt stor befolkning. Landet er også meget industrialiseret, hvilket betyder, at det bruger meget energi. Den hollandske energisektor er i gang med en omstilling til en mere bæredygtig fremtid. Regeringen har sat et mål om at opnå netto nuludledning i 2050. Det betyder, at landet bliver nødt til at reducere sine drivhusgasudledninger til nul. De vigtigste energikilder i Holland er naturgas, vindkraft og biomasse. Naturgas er den vigtigste energikilde og tegner sig for omkring 40% af landets energiforbrug. Vindkraft er den næstvigtigste energikilde og tegner sig for ca. 17% af landets energiforbrug. Biomasse er den tredje vigtigste energikilde og tegner sig for ca. 8% af landets energiforbrug. Den hollandske regering investerer i vedvarende energikilder som vind- og solenergi. Regeringen investerer også i energieffektivitetsforanstaltninger, såsom isolering og energieffektive apparater. Holland er et lille land, og det kan ikke nå sine klimamål alene. Landet er nødt til at samarbejde med andre lande for at reducere udledningen af drivhusgasser. Den hollandske energisektor gennemgår en transformation i takt med, at landet bevæger sig mod en mere bæredygtig energifremtid. Regeringen er forpligtet til at støtte denne transformation, og de tendenser, der er nævnt ovenfor, forventes at fortsætte i de kommende år. Den hollandske regering arbejder også på at forbedre energieffektiviteten. Det omfatter foranstaltninger til at forbedre isoleringen af bygninger og fremme brugen af energieffektive apparater. Den hollandske energisektor er en vital del af landets økonomi. Sektoren skaber arbejdspladser, genererer skatteindtægter og er med til at holde landets økonomi konkurrencedygtig. Den hollandske energisektor står over for en række udfordringer, men den gør også fremskridt. Regeringen er forpligtet til at støtte sektoren og sikre, at den er bæredygtig og pålidelig i fremtiden.